Oh, det var helt fantastisk. 16-årige Stina Tange Kostrup, der er født uden ben, kom for en lille måneds tid siden hjem fra VM i hestedressur for handicappede i Kentucky. Og med sig havde hun ikke færre end 3 medaljer. Det var springning, dressur, voltigering og reining og alting slået sammen. Så det var et meget, meget stort stævne. Og så var det første gang, at handicapdressuren var en del af deres VM, altså raskrytternes. Så det var også rigtig, det var rigtig stort. Selvom Stina Tange Kostrup samlet set klarede sig rigtig flot, var det faktisk tæt på at gå galt i holdkonkurrencen. Det var vores allerførste program i Kentucky, hvor jeg skulle ride på banen. Og jeg var kommet halvvejs igennem programmet, tror jeg, eller før jeg lige ved slut. Og så snubler den, og så ryger benet ind under den, og jeg var sikker på, at jeg skulle ryge af, for den var helt nede at ligge. Men så rejser han sig op, og så klapper jeg den og rider videre og rider mit program færdig. Det gjorde så, at hver gang jeg red på banen, så havde jeg helt vildt ondt i maven. Altså, ikke fordi jeg var nervøs, men simpelthen fordi jeg var bange for, at han skulle falde igen. Skide med, jeg ryger af, altså, så ryger jeg af, så ligger jeg der, og så kan jeg komme op igen. Men hvis min hest bliver halv, så har jeg jo ikke nogen hest til et stykke tid, og det var det, der sådan gjorde, jeg var mest bange. Det var frygten for, han, der skulle ske noget med ham. Heldigvis skete der hverken noget med rytter eller hest, og efterfølgende lykkedes det Stina Tange Kostrup at levere en af sine bedste præstationer nogensinde. Det var min freestyle. Altså kyren, hvor man rider til sin egen musik og laver sit eget program. Og jeg havde bare en helt fantastisk tur. Jeg har aldrig reddet så godt. Jeg slog min egen personlige rekord med 2%, og det gik bare op i en højere enhed. Det var rigtig godt. Hvad der gjorde største indtryk på Stina Tange Kostrup, er der dog ingen tvivl om. Det var helt klart, da jeg sikrede Danmark bronzemedaljen for hold. Det var bare stort. Jeg skulle ride 69%, og jeg red 70%. Så jeg var meget, meget lykkelig. Og jeg vidste ikke, de havde ikke fortalt, hvordan jeg var på banen. Jeg troede, vi var så langt bagefter Holland, så den kunne vi godt glemme. Og så kom min procent op på den der, der storskab. Og så jublede de helt vildt. De går helt amok, og landstræneren kommer springende ud. Og, du gjorde det, ikke? Sådan, hvad har du lige gjort? Og så fortalte de mig, at jeg sikrede holdbronchen, og jeg begyndte bare at tude. Jeg synes bare, det var så stort. Det var en fed oplevelse. Og så fik jeg også min egen bronchemedalje den dag. Og så selvfølgelig min sølv, det var stort. Men det var det største. Selvom Stina Tange Kostrup i øjeblikket har nok i at glæde sig over sine nyvundne medaljer, kan hun alligevel ikke lade være med at tænke fremad. PL i 2012. Det må være den næste store mål.